Hej, mit navn er Jacob, og det jeg gerne vil prøve at tale om i dag, det er et kommunikationsværktøj, som jeg har arbejdet med i rigtig mange år, og som jeg stadig finder utrolig anvendeligt, og rigtig mange andre oplever det som utrolig anvendeligt lille værktøj i forhold til at styrke den kommunikation, der finder sted i en organisation. Vi kalder det Game Master-teorien, og det vi skal rundt om, det er først at snakke lidt om, jamen, hvordan kan vi egentlig se på kommunikation i organisationer, og dernæst så prøver jeg skitsere, hvad er en række af Game Master-modellens grundkomponenter. Og når du har været igennem det her, så har du med det samme en klar fornemmelse af, hvor er det, du kan sætte ind, og på den måde styrke din kommunikation. Enten du er leder, det kan også være, du er konsulent, det kan være, du er coach, eller på anden måde arbejder professionelt med samtaler i dit arbejde. Hvis vi starter med at kigge lidt på kommunikation i organisationer, altså den måde, som jeg tænker det på, der er kommunikation, så at sige grundstoffet, som organisationer består af. Mennesker, der møder ind, snakker sammen, man snakker med kunder, man snakker med ledelse, medarbejdere imellem, og ud af det bliver man i stand til at koordinere sit arbejde og finde de løsninger, som der skal til, og man kan skabe innovation og udvikling. Man kan møde sine borgere i den proces, jamen der snakker man sammen, man kommunikerer sammen. Så kommunikation er altså det, der binder organisationer sammen, og som skaber alt det andet, som vi forstår ved en organisation. Det starter alt sammen med kommunikation. Og derfor bliver det også utrolig vigtigt at have en fornemmelse af, hvad mener vi, når vi rent faktisk siger kommunikation. Og en af de ting, som er utrolig vigtigt at gøre sig klart, det er, at når vi arbejder med kommunikation, så handler det ikke om, at der er en afsender på den ene side og en modtager på den anden side. Noget af det, som vi desværre er blevet opdraget til at tro, det er, at hvis bare budskabet er klart nok, så kan vi være ret sikre på, at den, der modtager det, forstår, hvad det er, vi siger. Men det er ikke den måde, kommunikation foregår på. Og et af de billeder, jeg altid godt kunne lide i forhold til at prøve at illustrere, hvordan skal vi se på kommunikation som en lidt mere kompleks proces, det er egentlig at prøve at kigge på dans. Og når vi står sammen med en dansepartner, så bliver det lige pludselig tydeligt, at hvis det er sådan, at hvis jeg vil gå fremad i dansen, så må den anden gå tilbage. Det vil sige, at min kommunikation om, at jeg gerne vil fremad, bliver samtidig og simultant en invitation til, at den anden går tilbage. Og det vil sige, frem og tilbage på samme tid er egentlig grundvilkåret for, at det overhovedet kan lade sig gøre. Hvis vi begge to går frem, eller den ene står stille, og den anden handler og først reagerer, så kommer dansen så at sige ud af takt, man bliver asynkrone, og man bomber ind i hinanden. Og det er jo ikke det, det går ud på. Så dans er jo sådan et levende eksempel på det at kommunikere sammen, at hvis jeg vil en vej, jamen så må den anden faktisk gøre det modsatte og gå den anden vej, for at det passer sammen. Så hvis jeg går til højre, så må den modsatte, min dansepartner, gå til venstre. Hvis så passer vi sammen. Og hvis jeg vil frem, så skal den tilbage, eller hvis jeg går tilbage, så skal dansepartneren gå frem. Og på den måde, så bliver det sådan kropsligt gjort, at når vi kommunikerer, jamen så er vi faktisk sammen om det, og modtageren er en del af afsenderens præmis. Det vil sige, at når jeg siger noget, så har jeg brug for at have en fornemmelse for modtageren, for modtagerens måde at agere på i den her givne situation, er med til at bestemme, hvad det er, som der kommer til at ske, og om det, der sker, det er vellykket. For det nytter ikke noget at tro, at hvis jeg har et eller andet budskab, og jeg synes selv, det er godt, så kommunikerer jeg det, så bliver det ikke forstået, så tænker jeg, så skal jeg bare sige det noget højere, eller sige det med større intensitet. Men det skaber bare ikke gensidighed, og det skaber ikke et forhold, hvor folk er tilbøjelige til at modtage det her. Samtidig så er der det forhold, og det vil jeg gerne komme tilbage til med et alletiders eksempel. Men det er, at alt hvad vi siger, siger vi i relation til noget andet. Det vil sige, at et ord som sådan ikke får sin betydning alene med udgangspunkt i ordet, men også i hvilken sammenhæng er det, vi bruger ordet. Og vi har forskellige ord, som alt afhængig af, hvad vi sætter i forhold til det, ændrer sin betydning. Det kan for eksempel være, at vi siger, jeg elsker mine børn, og så holder vi fast i ordet elsker. Det betyder noget i denne her sætning. Men det kan også være, at jeg elsker en god middag. Men det er jo ikke den samme form for elske, vi refererer til eller taler om, når vi siger det. Så derfor kan ordet elske egentlig have mange forskellige betydninger, men det kan vi ikke læse i ordet elske. Det afhænger af, hvad det er, vi sætter det i forhold til. Og det her det er så at sige en gennemgribende tænkning i forhold til, hvordan vi skal forstå kommunikation. Det er altså, at det, vi sætter et ord eller sætninger eller samtale i forhold til, er bestemmende for, hvad samtalen rent faktisk betyder. Og det er vigtigt at gøre sig klart, når man vil lære at kommunikere effektivt, fordi det, der ofte sker i organisationer, det er, at der bliver sagt noget, som er tænkt ind i én type af sammenhæng og dermed én type af betydning. Men den, der modtager det, eller de, der modtager det,
har nogle andre forudsætninger. De forstår noget andet. Og den, på den måde så opstår der lige pludselig en asynkron situation, hvor at afsender og modtager lige pludselig går galt af hinanden, fordi det bliver sagt på en måde med en intention og en betydning for øje, og modtages med hinanden. Og så skaber det nogle uheldige situationer. Og hvis man ikke er dygtig til at koordinere det her, hvis man ikke er dygtig til at stoppe op, og så lige finde ud af, på bølgelængde her, jamen så kan der rigtig meget, der kan gå galt i organisationer. Og det sker desværre, at tingene går galt, hvis man ikke bliver dygtig til at kommunikere. Men det kan vi gøre noget ved. Samtidig så står vi i sådan en situation, at når vi arbejder professionelt med samtaler, så meget ofte så er vi også tiltænkt rollen som den, der skal føre en samtale. Lidt ligesom når vi har en dansesituation. At hvis jeg vil føre noget, jamen så skal jeg jo tage et initiativ. Jeg skal sige, nu går vi fremad, eller nu inviterer jeg dig til at gå tilbage. Og på samme måde i en samtale, hvis jeg tager så at sige, føringen på den måde, at jeg lægger op til, at vi skal gøre noget, så inviterer jeg den anden til at respondere på en bestemt måde. Men der er det vigtige, og det kan vi lære fra dansen, og det er, at det at føre i dans er ikke så at sige en ensidig aktivitet, at jeg fører dansepartneren, fordi nu er jeg så mand, og så skal jeg føre kvinden som min dansepartner. Det forholder sig ikke sådan, fordi en god danser er også enormt sensitiv for, hvordan er det den, jeg danser med, og den, jeg så at sige skal føre, bevæger sig. Og på hvilken måde kan jeg bruge den måde at bevæge sig på, den måde at placere sin vægtfordeling på, jamen det bruger jeg aktivt. Og lige pludselig så finder vi ud af, at det at føre er også nogle gange at lade sig føre, altså at leve sig ind i den, man skal føres, præmisser og vilkår osv., sådan at det ikke er den anden, der skal tilpasse sig mig, men det at tage føring handler også om at så at sige leve sig ind i, hvordan den anden agerer, og hvad den anden responderer med i den givne situation. Og ud af det, så opstår så det her forhold. Så når vi taler om fører, så sætter vi det lidt i citationstegn og siger, at det handler ikke om at styre som en eller anden ensidig aktivitet, men det handler også om den her veksling mellem både at kunne tage initiativ, men også at kunne forfølge et initiativ fra den anden og leve sig med ind i det. Det er også noget af det, der kendetegner en professionel kommunikation. Og så er der det grundvilkår, at når man danser, så nogle gange så træder man altså hinanden over fødderne, eller man kan bumpe ind i den, man danser med osv. Og så dansen går aldrig helt, som den er planlagt. Man kan blive dygtig til det, man kan øve sig, og man kan lære og mestre rigtig meget, men det går aldrig helt, som man har planlagt. Og på den måde, så må man tilpasse sig, og det gør vi også i samtaler. Vi tilpasser os hele tiden og tjekker, er vi det samme sted henne, er vi på samme vej i forhold til, hvor vi skal hen med den her dans. Der opstår et tema, der sker noget, der er noget, der dukker op, som vi siger, det stjæler lige pludselig vores opmærksomhed, og så må vi gøre noget andet. Og det at have det her blik for, at på den ene side, så kan vi have en idé om, hvor vi skal hen, men på den anden side, så må vi også kunne have en evne til at, så at sige, fange os selv ind i samtalen og sikre, at vi kommer på rette vej. Lad mig lige prøve at vende tilbage til det der med, at alting får sin betydning afhængig af, hvad det er, vi sætter det i forhold til. Men skøn lille historie. Og vi skal tilbage til slut 1800-tallet, og vi befinder os i USA, hvor den amerikanske filosof og professor William James skriver følgende, at han er på vej hjem fra en spaceretur i parkerne omkring Harvard University, og kommer tilbage og ser en gruppe af yngre filosofer i gang med en ophedet debat. Og da de ser professoren, så kalder de ham til, og så spørger de, professor James, vil du hjælpe os? Vi har en filosofisk problemstilling, som vi gerne vil have dig til at hjælpe os med at afklare, fordi vi kan ikke blive enige om, hvem af os, der har ret. Og det, de fortæller, det er, at de har følgende problemstilling. Det er, at vi har et træ. Vi forestiller os, at vi har et træ, og på den ene side af det her træ, der har vi et egern, og på den anden side af træet, der har vi en mand. Nu går manden rundt om træet. Efterhånden, som man kan bevæge sig rundt om træet, går egernet med rundt. Og på et tidspunkt, så kommer manden tilbage til det, hvor han startede, ligesom egernet gør. På intet tidspunkt kommer manden tæt på egernet, fordi egernet hele tiden er på samme, så at sige, modsatte side af ham, efterhånden som bevæger sig rundt. Okay? Det, de ikke kan blive enige om, det er, kommer manden rundt om egernet, eller gør han ikke? William James svarer ganske kort, at de har både ret, og de er forkert begge to. Det, som bestemmer, hvem der har ret, er ikke så meget manden og træet og egernet, og hvordan de bevæger sig rundt omkring det her. Det, der bestemmer, hvem der har ret, det afhænger af, hvad mener vi med rundt om? Hvis vi mener rundt om, så er jeg foran, så er vi siden af, så er jeg bagved, så er jeg på den anden side, og så er jeg igen foran. Hvis det er det, vi mener, når vi siger rundt om, så kommer man jo ikke rundt om egernet, fordi at han er foran,
så er han stadig foran, og så er han stadig foran. Så han er foran hjernet hele tiden, når han bevæger sig rundt om træet. Så der kommer han ikke rundt om hjernet. Men hvis vi nu i stedet for minder rundt om nord, syd, øst og vest, det er altså, vi bruger polerne som definition på rundt om, så vil vi sige, at han er syd for, men så er han vest for, så er han nord for, så er han øst for, og så er han tilbage syd for. Og bruger vi den distinktion, så kommer han jo rent faktisk rundt om, for han er syd for ærnet i det ene. Ene situation, han er vest for det, han er nord for det, og så kommer han hele vejen rundt, så er han igen er tilbage syd for. Og så har han jo været rundt om ærnet. Så det at komme rundt om refererer sådan set ikke i kommunikativ forstand til selve begivenheden med manden og ærnet. Det refererer til, hvad det er, vi sætter det i forhold til, og hvad det er, vi mener med rundt om. Og det at gøre sig det her klart, er at bevæge sig ind i lige præcis hjertet af, hvad Game Master-teorien går ud på. For det er at sige, at en dygtig professionel kommunikator mestrer på den ene side at være i samtalen, det vil sige være i dansen, følge sin partner og få det til at se elegant ud og lykkes med dansen. Men de gør også det, at de har så at sige et ekstra, så at sige et lag, det vil sige, at de fornemmer, hvad er det, hvordan skal jeg gribe den her dans an, hvordan skal jeg eventuelt gribe de ting an, der kan opstå undervejs. Og det vil sige, at det handler ikke bare om at følge den plan, der er lagt, men de har sådan en evne til at kunne korrigere, hvordan vender jeg noget rundt, hvis det ikke helt fungerer, som vi oprindeligt havde planlagt, og på den måde rette tingene ind på sporet. Og har denne her opmærksomhed på, at dans, det kan være en simpel ting lige til at starte med, men kommunikation i organisationer kan lynhurtigt havne i en situation, hvor vi har to forskellige betydninger på samme tid. Og vi taler egentlig om det samme. Den ene tænker rundt om som foran og bagved, og den anden tænker rundt om som poler. Og så fortsætter vi snakket om kan vi komme rundt om et eller andet. Og vi mener noget forskelligt. Og det at have det blik for, at al betydning afhænger af, hvad vi sætter det i forhold til, er jo enormt væsentligt, fordi det er med til at sikre, at vi står tilbage med en oplevelse af, at vi har forstået hinanden, og at vi sammen har skabt nogle nye forståelser og nogle nye betydninger, der kan bringe os videre i organisationen. Så derfor så er Game Master-teorien bygget sådan op, at når vi begynder at kigge på samtaler, jamen så er vi opmærksom på, at der er altid to niveauer, der finder sted i en samtale. Der er det, vi kalder det umiddelbare handlingsniveau, og så ovenover det, der er det, vi så kalder et procesniveau, eller metaniveau, eller kontekstniveau, eller så vil sige, sammenhængens niveau, alt afhængig af, hvordan vi har præference for at kalde det. Men altså der, hvor tingene får deres betydning fra. Og en dygtig kommunikator er altså i stand til at så sige, jamen vi møder et andet menneske i handling, det kan være, at vi går ind til et møde, eller vi skal have en coaching-samtale, og så starter vi med at sådan hilse pænt goddag og så videre. Men før vi går i gang med samtalen, sådan rigtig for alvor, så starter man med lige at sige, lad os lige gå op på det her metaniveau. Og så lige afklare, hvorfor er vi der? Jo, hvorfor er vi her i dag? Hvad er det, vi ønsker at få ud af den her samtale? Hvorfor er du kommet? Eller hvis det er et møde, jamen, hvad er det, vi har på dagsordenen i dag? Hvad er vigtigt, vi når på den her dagsorden? Skal vi eventuelt disponere den tid, vi har sammen på nogle bestemte måder, sådan at vi får det bedst mulige resultat ud af, at vi har ekstra antal minutter til at arbejde med tingene? Og på den måde, så starter man altså med at afklare, jamen, hvorfor er vi her, og hvad er det egentlig, vi skal stå tilbage med, når vi er færdige med denne her samtale? Og derfor bliver vi også i stand til at så begynde at kigge på, og hvordan skal vi så tale om det her? Skal vi bare tage det samme emne hele vejen igennem, og så behandle det på samme måde? Eller en coaching-samtale, skal jeg bare bruge den samme teknik, hver eneste gang jeg møder en klient, som jeg skal tale med? Næppe. Det er altså ikke den måde, vi professionaliserer samtalen på. Det er jo nærmere at gentage samtaler og passe problemstillingen ind i samtalerne på nogle bestemte måder. Nej, vi skal den anden vej. Vi skal derhen, hvor vi bliver i stand til at tage udgangspunkt i, jamen, hvad er det, vi skal opnå, og hvad er det for en forståelse af, hvorfor vi er her, som vi kan blive enige om og gøre det tydeligt. Og så kan vi snakke om, så hvordan griber vi bedst det her an? Skal vi undersøge et eller andet? Er der nogle måder, vi kan snakke om det her på? Skal vi brainstorme? Skal vi have noget op på en tavle og brænde nogle idéer ud? Eller skal vi meget arbejde hen imod en beslutning i forhold til noget? Og på den måde så bliver det tydeligt både for den, der skal lede samtalen, men også dem, som deltager, hvad forventes der af mig i den her givende samtale. Og på den måde så er vi allerede fra starten med til at skabe ro på. Og hvis I prøver det her, så vil I med det samme opleve, at det skaber ro hos dem, der deltager. Fordi de får lynhurtigt en fornemmelse af, at det her, det er der styr på. Jeg kan se, hvad jeg skal kunne på de forskellige tidspunkter, hvornår skal jeg deltage med noget,
og hvornår skal jeg eventuelt bare sidde og lytte og så være med på sidelinjen. Det vil sige, at vi giver os selv en masse orienteringsmæssige opmærksomheder, som vi kan bruge til at finde ud af, hvordan skal jeg agere effektivt og tage ansvar for mine egne handlinger ind i det her fælles. Og så sker der det. At når vi så går i gang med samtalen, vi begynder at diskutere noget eller brainstorme osv., jamen typisk tiden den smutter for os. Vi når ikke det, vi har planlagt. Vi har været alt for optimistiske. Så vi kan ikke nå tingene. Eller i en coaching-samtale, at vi bliver lige optaget af noget, som vi lige kunne sætte ord på i start, men fordi vi snakker sammen, bliver vi i stand til at opdage, at jamen, der er faktisk nogle dimensioner her, som vi har brug for at undersøge yderligere. Så det har vi brug for at gøre noget ved. Og i stedet for at gå i panik over det her, så vil jeg sige, at det her, det sker. Det er naturligt. Det sker i alle samtaler. Så lad os i stedet for introducere et nyt værktøj, og vi kalder det time-out, egentlig taget direkte fra sportens verden. Altså en idé om, at man har lagt en strategi for fodboldkampen, eller håndboldkampen, eller basketballkampen, og så får vi mulighed for at tage en pause og lave en kort time-out, hvor vi lige kan få snakket om, hvordan skal vi gribe det her an? Det, vi havde planlagt, det virker ikke, eller omvendt. Jamen, den plan, vi har lagt, den virker rent faktisk. Problemet er bare, at vi har forladt den. Vi begynder at gøre noget andet, end det, vi har aftalt. Lad os lige vende tilbage til det, vi har aftalt, og på den måde være med til at styrke os selv og hinanden i den måde, vi tilgår udfordringerne på. Og på samme måde kan vi gøre det i samtaler. Vi kan lave sammen time-out, og vi har heldigvis ikke bare time-out-kort med til vores samtaler. Vi kan sådan set have lige så mange time-out, som vi har lyst til. Så vi kan aldrig opbruge dem. Så det er altså bare at stoppe samtalen. Så lad os lige tage en time-out, tage en pause, og så lige sætte fokus på, hvor langt er vi kommet i forhold til det, vi oprindeligt satte ud og aftalte, vi skulle nå? Lykkes vi? Overholder vi tiden? Er vi klar til at træffe nogle beslutninger? Eller skal vi bevæge os videre? Er der opstået nogle temaer undervejs, hvor vi siger, der er noget her, det skal vi også have snakket om. Hvornår gør vi det? Hvordan skal vi gøre det? Og på den måde skabe en ny rammesætning, en ny forståelse af, jamen, hvad er det, der sker? Og hvad er det for betydninger, vi har? Og på den måde så samler vi tingene op, og skaber et nyt fælles fodslag for, hvordan vi kan bevæge os videre. Det kunne også være i et møde, at tiden er lige gået. Jeg har måske brugt 10 minutter mere, end det vi havde regnet med, at vi skulle bruge på et punkt. Og så stop op og så sige, vi har brugt 10 minutter mere lige nu. Jeg er i tvivl om, skal vi fortsætte med det her? Hvilket så betyder, så nogle andre ting, vi ikke kan nå? Og hvad er det, vi ikke kan nå? Fordi at ofte så er der den situation i møder, at hvis der er nogen, der siger, at jeg har punkt 3 eller 4 eller 5, det er super vigtigt for mig, og lige nu, der fylder punkt 1 eller 2 så meget, at jeg ikke kan se, at vi kan ikke nå det, som jeg synes, der er vigtigt. Og så sidder jeg og holder op med at høre efter, fordi det eneste, jeg tænker på, det er, hvordan kan jeg komme til punkt 3 eller 4, så jeg kan få sagt, det er vigtigt for mig. Men hvis man lige laver en time-out, og så tager ansvar, tiden er smuttet for os, lad os lige komme tilbage til, hvad var det, vi havde aftalt. Så får vi mulighed for at skabe ro, fordi hvis folk ved, nu er der styr på det. Den, der styrer og tager ansvar for samtalen, er opmærksom på, at vi når ikke det her. Så hvad gør vi lige? Skal vi stoppe den samtale, vi har gang i, altså det punkt, vi er i gang med at debattere, og sige, det var så meget, vi nåede i dag, eller skal vi bruge noget mere tid på det? Hvis vi bruger noget mere tid på det, hvad gør vi så med det, vi ikke når? Hvornår kommer vi til at snakke om det? Og på den måde, så skaber man en ny situation, hvor man kan være til stede på en ny måde. Og det er en utrolig effektiv måde at strukturere samtalen på. Og så er det jo bare at komme ned i handlingsniveauet igen, hvor man debatterer indholdet og perspektiverer og undersøger ting. Og så afslutningsvis, altså når man når til enden af samtalen, jamen så tager man lige, og så kommer man op på det her metaniveau igen, og så slutter man simpelthen af med at sige, så nåede vi det, vi havde aftalt, vi skulle nå. Hvad fik vi i det hele taget aftalt? Lige for opsummeret aftalerne. Er der nogen, der skal følge op på noget? Er der nogen, der skal gøre noget? Jamen, hvem er det, der gør noget? Og hvornår bliver det gjort? Og på den måde så genindtræder vi, så at sige, i hverdagen. Og på den måde så får vi afsluttet den samtale, vi havde gang i. Man kan også evaluere, hvordan den måde, vi arbejdede med det her på, var det en god måde? Det er særligt i coaching-sammenhænge. Fandt du dig til rette i den måde at have det her på? Var det nogle gode spørgsmål, som vi arbejdede med? Er der eventuelt noget, vi skal være opmærksom på næste gang, vi mødes? Og på den måde så skaber vi lynhurtigt en situation, hvor at vi får lukket tingene ned, og vi får ligesom rundet af, og vi sikrer os, at vi er havnet nogenlunde det samme sted. Vi kan aldrig vide, om vi er havnet helt præcis det samme sted, men at vi er nogenlunde på linje med, hvor det er, vi er havnet. Og egentlig ved at have sådan en relativt simpel model, hvor vi siger, at der er to niveauer, vær opmærksom på dem, og brug dem,
så kan du være med til at skabe langt højere grad af præcision i den måde, vi taler sammen på. Ikke præcision ved, at der er en, der bestemmer, hvad præcisionen skal være, men ved, at vi bliver opmærksom på, at hvad vi end siger, så henter det sin betydning og sin mening ikke fra det sagte i sig selv, men i hvilken ramme vi skal forstå det ind i. Og ved at tydeliggøre rammen og bruge noget tid på at sætte ord på det, altså ved at gå op i det rammesættende, kontekstuelle niveau, metaniveauet, jamen så er vi med til at sikre, at det vi så bruger vores tid på nede i indholdsniveauet, jamen det rent faktisk bliver meget mere præcist, fordi vi er samstemte på betydningen af det, vi prøver at snakke om. Og gør man det her, jamen altså kommer man rigtig langt. Og det er et relativt simpelt værktøj. Det kræver ikke meget træning, det kræver lidt opmærksomhed. Og når man først er kommet i gang, jamen så er det egentlig bare at bruge det. Og det er anvendeligt i et utal af forskellige sammenhænge. Og det er altså noget, som har overlevet i rigtig mange år. Hvis du gerne vil læse mere, så gå ind på vores hjemmeside på joint-action.dk og prøv at ønske at downloade artiklen Kunsten at være Game Master.